Jeg synes lige, I skulle have lov til at se Lutsk om aftenen. Ganske nydeligt. Jeg kan ikke lige få øje på, at der bor 50 millioner mennesker her. Ukraine går til ro. De starter med at gå til ro imellem 7 og 8 om aftenen. Man skulle tro, man var tilbage i Danmark før den nye lukkelov. Det er helt fantastisk. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Og så de få mennesker, der er nu, og da jeg ankom her i eftermiddags, der var der sådan et mylder. Det var simpelthen ikke til at... Ja, det er fantastisk at se det.